Jeg elsker min mor. Ved du godt, hvad min mor spiste? Hun spiste et hjerte for en gedder. Kastede hun det op? Ja, hun kastede det op, og det var helt rødt. Det var mega ulækkert. Hun kan sove med Kimi Larsen sammen. Kimi, det er sådan. Nogle gange, så kan man godt blive lidt bange. Min mor bjørner lidt, så kan jeg bare glæde. Ja, der bliver jeg bare glad igen.